Du kender mig, jeg skal have jern. Man skal huske at spise masser af jern. Ja, altså før man ikke blod nok. Åh, det fører til en blindgyde. Nedad vi graver! Nedad vi graver. Vi graver nedad. Husk det der med, vi ikke skal grave på den der mærkelige måde der. Den der med, ikke grave på blokken. Fordi det der, det er ligesom gået galt før. Mange gange. Jeg har ikke noget lysfiske. Kom herover. Jeg har ikke nogen pakler. Åh. Pis på. Ja, lige nu bare kigger ned på. Det er så spændende over, at jeg er der nogle fakler. Jeg kan ikke lide, du sidder sådan og kigger ned på mig, som om at du sådan brænde mig med faklerne. Sådan, nej, du må ikke brænde mig, jeg vil ikke dø. Nej, ikke mig. Jeg vil ikke dø, min fak. Min fak. Nej, ikke en fak. En fakkel. Jeg vil ikke dø med en fak, okay. Har du fundet noget? Nå. Jeg håber altså, der er noget. Ja, det gør jeg også, men... Hey. Okay. Fandt du noget? Åh. Jeg tror, det er sådan et netværk, så er det bare sådan en enkelt tom krotte. Nå, hov. Det var her, hvor vi lige var. Au. Grav. Fates, viske. Pussy! Sådan, åh, det var her, vi var. Vi graver nedad. Vi graver ikke opad. Nej, det blev mørkt. Oh, der, fiske! Oh my god, prøv lige at bemærke det sted. Ej, det er jabu. Hvad er chancen? Jeg ved, om det er et nyt sted. Det er et nyt sted, der. Fuck, hvor fedt. Ej, hvad er chancen for, at vi finder en ny af dem her? Det er sgu da fedt. Bare sådan der, det var da altså lidt heldigt. Jeg elsker mine skakter. Ej, det var altså lidt sådan lidt heldigt, ikke? Okay. Det er fedt. Det er fedt, mand. Badekar. Nej. Køleskab. Nu er du fjollet. Hey, se. Oh my god, der er en... Kiste, er der en kiste? Hvad er det? Hvad er det? Tre diamanter! Okay, er du autoriseret til at passe på dem, Sviske? Nej, du tager dem. Så, her. Åh, hvor er det fedt! Oh my god, Sviske, jeg sagde jo, det var et godt sted at grave ned. Jeg sagde det. Fedt. Tag det der, du skal være totalt enig og røvstikker og sige, ja, du sagde det. Nej. Åh! Okay. Det er ellers godt. Ej, hvor er det fedt, vi fandt tre. Det er mega nice. Ej, det er fedt, vi har fundet den her mine, og det var det værste, det er sådan en ny en, det her, sådan, hvad er chancen for, at man lige finder en til? Hvor er du henne? Jeg tror, vi begynder at dele os. Ikke igen. Ja. Nej, men jeg tror, vi skal ikke gå sammen også, fordi ellers så forsvinder vi fra hinanden og sådan, så er det fint, hvad jeg laver. Men det er sjovt, og så sådan dele sig, jeg tror lige, jeg fandt det, det var en zombie. Det værste er bare... Du har ikke lige sammenlignet mig med en zombie, vel? Jeg troede, jeg fandt dig. Du var bare en zombie. Jeg ligner ikke nogen zombie. Du siger heller ikke. Jo, jeg gør. Så vil jeg være skræmt. Ja, så kommer jeg æder dig. No. Så spiser jeg dig levende. Det gør du bare ikke. Så river jeg benene af dig. Og så æder jeg dem ligesom en kyllingelår. What? Ja. No. Så bliver du til en kylling. En kæmpe kylling. Du elsker jo kylling. Der er noget, der slår. Du elsker jo kylling, så det kunne være, det var en god ting, du blev til en kylling. Jeg elsker kylling. Hvad hvis du blev slagt? Det vil jeg helst ikke. Det vil jeg helst ikke. Det vil også være emo, hvis man har lyst til at blive slagtet. Jeg vil slagtes. Ligesom ham der, der blev spist levende. Spist levende? Ham der, som der var sadist, og havde en drøm om at blive spist levende, og så bagefter var der sådan en, der gerne ville spise en, og så mødtes de, og så spiste han ham. Det ser jo sådan nogle uhyggelige nyheder, man får at vide nogle gange. Jamen, det var sådan en dokumentar, hvis du om ham der, det var sådan der havde spist ham. Det var lige fra min dokumentar. Ja, så synes du, at ham der, der har med dem, sådan der. Jeg kan godt lige, han forklarede direkte, at de startede med at spise en stiller.
fordi han vil gerne opleve den ultimative smerte, og han blev mega skuffet, fordi at det var ikke så smertefuldt, som han havde håbet. Jeg synes, han skræmmer mig. Ja, så... Hey, overlevede han? Nej, han døde jo ham der, han blev spist. Fordi han forblødte jo. Nå ja. Han ville jo... Han var jo ligeglad med at dø. Han ville jo gerne kunne godt lide smerte. Altså, han kan da se det på den positive side, at han faktisk døde lykkeligt. Bogstaveligt talt. Nej, det gjorde han så ikke jo, fordi det gjorde ikke så ondt, som man gerne ville have det skulle. Men det der med, at han ikke har noget imod den der smerte, det må da være lidt, og så være lidt lykkelig. Nå, men han havde håbet på, at det ville gøre endnu mere ondt, end det gjorde. Det er skræmt. Og det gjorde ikke lige så ondt, som han havde forventet at få skåret sin del af og spist. Nogle personer er bare virkelig mærkelige. Ja, det tør siges. Mm. Det må virkelig være skræmmende at være, at han der har et ønske om at blive spist, eller spise andre, og om at blive spist levende. Jeg synes, det folk har bare sådan nogle mærkelige fetish. Og det værste, det var en ægte sag, det var som en, han havde, han havde fundet ham på, det han havde søgt bare sådan skrevet en annonce om, han søgte en, han kunne spise, som han gerne ville spises. Jeg kan godt lide, at det lige fra med i annoncer. Jamen, der er bare noget. Ej, sviske. Hvad? Jeg har fundet en af de der zombie-dimsespawnere. Har du fundet sådan en af de der minigrotter der? Ja. Jeg går lige den her igennem, så kommer jeg hen til. Jeg smadrer spawneren. Der er ikke nogen kister desværre. Er der ikke? Jeg smadrer spawneren. Huh! Men alligevel fedt. Vi skal have mustum. Mustum. Nå ja, det er det du godt kan lide. Mustum. Det ser nice ud. Og det er så, det er rare. Det er pænt. Findes det egentlig kun sådan nogle her steder? Ja. Man kan ikke få mustum på andre måde. Fedt, så tager vi da noget. Vi tager det hele. Vi tager det hele. Som en nyershop. Okay. Sådan der. Nej, der er også noget ude i kanterne. Det er ja, vigtigt at tage det hele, fordi man kan ikke få mere af det andre steder end her. Så det er meget vigtigt. Hvorfor er der ikke nogen kister? Hvad er det for noget Trolls Days? Jeg tænkte, at der plejer til at være sådan to kister. Yeah. Du må ikke gå for hurtigt, Sviske. Du går væk fra mig. Undskyld. Nå. Små slag. Ja. Yeah. Jeg kan holde, nu er det mig, der er gået væk fra dig. Ups. Jeg har forladt dig. No. Øver du dig på opera, Sviske? Nej, det var et skelet. Nå, jeg troede dig på grund af, at jeg forlovede dig. No. Nu føler jeg mig hated. Og der er endermænd her. Jeg tror, du skal sige, at der er en kist. Ja, det var jeg også ved at sige ved et uheld. Men det var en endermand. En endermand. Inder. Mænde inder. Lol. Skal vi lige se. Der er noget der. Sådan der, væk med det. Oh my god, jeg tror mit sted er trollet, og jeg gerne skider ned. Okay. Ja, det lyder virkelig som, der ikke er noget. Hej, Enderman. Jeg legede med Enderman. Du må ikke lege med dem. Hvorfor ikke? De er flink. Nej. Er det Enderman-mishandling? Ja. Ups. Mm. Er det slemt? Ja. Undskyld. Det er sådan en mærkelig sted, vi er. Wow, her går den godt nok langt ned. Mærkelig sted. Det var sådan en dobbelttrappe nedad. Nå. Der er jeg ikke oplevet før. En dobbelttrappe? Ja, sådan en dobbelttrappe. Trip-trap. Trip-trap. Det. Hey, gør det bare. Wee. Hvor er du henne, Sviske? Du må ikke gå for langt væk. Jeg ved ikke engang selv, hvor jeg er. Jeg kan godt lige allerede have til, at det betyder en del gange for at komme hen til dig. her har jeg været før. Har du? Ja. Jo. Skal vi... Der er noget over os. Okay, der er ikke noget. Fail.
den er vej. Lyst. Ja. Det lol. Fuck, hvor underligt egentlig. Den sidder bare sådan der, så sådan resideret ud sådan. Skæv en. Den er lidt skæv. Nå, lidt skæv. Det er sådan lidt en skævert der. Sådan lille frækert, okay. Altså en lille bandit. Jeg ved ikke engang, hvor han skulle være det. Svisk, den er vej, den er vej, den er vej, den er vej, den er vej. Her var der ting, vi ikke har været. Jeg kommer med dig. Ja. Yeah. Ej, okay, det kunne også misforstås helt til slutningen der. Og ja, her har vi faktisk ikke været. Ej, okay, jeg hader sådan nogle steder, hvor der sådan er mange veje. Det plejer du ikke at elske stedet, sådan nogle steder her, hvor der er mange veje? Jo, jeg elsker, når der er mange veje. Det var det der med, så er der, hvad nu det hedder, sådan et sted med sådan en helt klump med jord, og så ved man bare ikke, hvilken vej man skal tage. Ja. Og jeg har ikke... ist. Har du det? Ja. Yeah. Hvor meget er der i? Lad os se. Ja, der er et brød, 6 redstone og 5 lapis lazuli. Trist. Ja. Yeah. Det var stadig fedt, vi fandt. Diamanter! Ja, vi fandt 3 diamanter i en. Ja. Det er fordi jeg win. Wins. Det er fordi jeg er selv glad og winner. Lololol. Lololol. Sjovt. Lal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 
Nu er den her vej. Du kommer herfra. Hvad er der herovre? Hey, der er sådan noget lavastage over. Spændende. Det er altså en virkelig stor... Fuck, der er langt ned her. Det her sted virker lovende. Jeg er ikke lige ved at sige, at det lover virkende, men det virker diamantet. Kom du ned? Jeg er ikke dernede endnu. Nej, du blev ikke dernede. To sekunder. Okay. Jeg kommer. Sådan der. Det der edderkoppespawnerne. Jeg skal væk. Jeg hader de her edderkopper. Kunne du ikke bare finde normale spawner? Er de slemme? Bortset fra, de spawner ret hurtigt i forhold til de andre. Ja, nemlig. Og så er de sådan lidt mere. Jeg er glad for, at vi ikke spiller på medium. Så er de forgifter. Hvor er du henne? Er du helt nede? Ja, jeg er gået ned i det der vandfald der. Jeg er også gået ned nu. Hvor er du henne? Hey, der er du! Hej! No. Sådan en tidsstemme. Hej, hold op. Min pickaxe gik i stykker. Okay. Det var sådan, Nej, det er ikke en edderkoppespawner. Det var bare edderkoppespinde. Bare fordi der... Lapis lazuli. Oh my god, du så det deroppe allerede. vi er i lagene til, at der kan køre no, diamanter her. Creeper! Og vand! Oh nej. Ups. Ramte du lige mig? Ja. Det er en uheld! Jeg skal nok ramme. Jeg rammer... lol. Den gik bare ned og dræbte sig selv, fedt. Den var lidt ked af det. Se, den er også ked af det, sviske. Kom. Er der endnu en, der er ked af det? Se, prøv at se, hvor ked af den er. Skal vi ikke ende ens liv samtidig? Jo. Er du klar? Ja. 1, 2, 3. Nej! Jeg skulle tage dem ned. Ja, jeg får XP. Jeg fik XP. Nej. Jeg har ikke nogen pickaxe. Ingen pickaxe. Det er ikke godt. Hvor er du henne? Jeg er lige her.
Hvor skal vi prøve at gå hen hernede? Vi skal gerne blive nede på det her lag, fordi det her lag der, hvor er diamanter. Diamantlag? Her, her. Den... What? Det er så sjovt et sted. Hvilket lag er vi egentlig i? Du kan huske, at du kan trykke F3. Vi er i lag 18 lige der. Som ja, det er der omkring, hvor diamanterne er. Det der, det går opad. Hvad med at gå forbi lagvagen her? Det er sådan lidt det, jeg har tænkt på, men... Jeg tager lagvagen med mig. Som souvenir. Jamen, så kan vi lave en affaldskværn igen. Det er gået nedad. Spændende. Som jeg sagde, spændende. Ja, ikke? Skal vi smadre os vej igennem det her? Det gør vi. Så får vi også lidt af det der... Dimse noget. Dimse noget. Det der, det der smarte der. Ja, nemlig. Så man kan lave pil ud af. Er du klar? Jeg gør lige, fik en skål fra en zombie, sådan... Ja, okay. Hvorfor bruger du skålen så? Nå ja, den plejer at være god til det. Hvor blev min skål? Åh, der er min skål. Er du lidt af en skålsviske, at du ikke bruger den? Og ha, hvor er det sjovt. Åh, den er hurtig. Ja. Det havde jeg ikke lige tænkt på. Sådan der. Jeg er faktisk glad for at have den skål lige nu. Det virker mega effektivt. Den er mega god. Og så forsvandt alt. Okay, grav. We can find it. Vi har før fundet det bare at grave rundt. Ja, grav rundt. Grav rundt. Grav rundt. Vi finder det. Vi skal. Okay, her er der bedrock, så der er vi tæt på et sted. Og så er vi da langt nede. Ja, net. Vi er meget, meget langt nede faktisk her. Bedrock. Bad rock! Bad rock, hahaha. Hvor er du henne? Jeg er det samme sted, syske. Ja. Ah. Sådan der. Så... Ja, vi har tænkt os at holde lidt pause for i dag, fordi vi er begge to ret trætte efterhånden, så yeah. Ja, det vil ikke være særlig sjovt, hvis vi sidder og mega trætte og sidder og optager det her, så ja. Så hej. Vi vil logge af her, så hej folkens, og tak for at I ser med, det er vi rigtig glade for. Det er også rart, vi er også ret overraskende over, at der er så mange af der faktisk gider at se med, så hej.